Hajfinnen er formgivet af den danske designer Jens Kvistgaard fra Rødvad Knivfabrik i 1950. Mange af os har den hjemme i køkkenskufferne, og den har en stor betydning for vores hverdag, at vi kan åbne de konservesdåser, vi nu har brug for. Faktisk så blev dåseåbneren først opfundet 50 år efter, at konservesdåsen kom til. Så man kan roligt sige, at den opfyldte et akut behov. Man kan tydeligt se, hvordan Kvistgaard han har fokus på især formen, men også funktionen. Hvordan form og funktion for ham går op i en højere enhed. Han har formået at skære alt det overflødige væk, så det bliver en helt ren og effektiv dåseåbner. En af samtidens mest prominente danske designere, Louise Campbell, hun haler faktisk den her lille sag frem af køkkenskuffen, når det er, at hun tænker, at nu må det være nok med alle de produkter. Så vender hun tilbage til dåseåbneren som det gode design, som det mest effektive. Et stykke design, som er 100% i orden. Dåseåbneren er et godt eksempel på Kvistgaards designpraksis. Han har formået at finde den mest enkle og samtidig mest effektive form at åbne en konservesdåse med. Alligevel har han formået at få et dekorativt element med ind over i form af hajfinnen. Kvistgaard han var meget optaget af naturen, og særligt fisken, men også blomster og korn, som man kan se på mange af hans keramiske tæstil. Dåseåbneren bliver starten på en lang karriere som industriel designer. Og med udstillingen Dansk Designer Jens Kvistgaard vil vi gerne åbne folks øjne for dansk design, der allerede findes hjemme i køkkenskufferne og skabene.